What the fuck, man? What is your problem, man? Is it? Eller noget. Oh god. Ja, yeah, okay, min teori var korrekt. Monstrene bliver meget syre, når man kommer ind i natten. Den ser su... Wow! Oh shit, jeg lige var dø nu. Heldigvis er der en respawning, som ikke er så galt i deres spil. Og du vælte, ikke også? Du vælte? Godt nok. Er der noget farligt? Nej, jeg troede, det var noget farligt. Nå ja, men så kan man så sætte torches, som man nu vil. Boop! Og så noget, som de har gjort korrekt her i forhold til Terraria, det er, at du kan også sætte den på bagvæggen. Yes! Den gengæld kan du ikke sætte den. Du kan sige, nu den rød, og nu den blå. Fordi nu kan du ikke gøre det, nu kan du godt. Wow! Nå, lad os løbe videre. Oh, lige der. Jeg kan overhovedet ikke finde noget kød nogen steder. Det er røv, synes jeg selv. Men vi må bare leve videre. Altså, det er det, Christian siger, vi skal. Men jeg kan ikke finde noget. In progress. Skal jeg dræbe det med en bog? Jeg skal... Jeg skal vel ikke dræbe det med en bog? Jeg kan vel godt bare dræbe det med et svær. Det er ikke fint nok. Skal jeg virkelig bruge bog? Aha! My enemy! You must die! I don't like you because you are my enemy. I'm sorry. I was kidding. Yes. Yes. Can you take joke? No, you can't. Then die, you must. Oh, shit. Unless I die first. Shit! Put down the... Er det mig? det var mig. Og jeg er i live. Og sådan foregår det åbenbart bare, når man dør. Og det er stadig mørkt her. Nå, men lad os sætte lidt lys, så vi kan se, hvad vi er gang i rundt omkring. Lige her omkring. Sådan der. Nå, ude på eventyr igen, fordi vi skal finde noget kød, og ja, det skal vi bare. Jeg ved ikke rigtig, hvad den der sol-ting betyder. Oh god. Jeg ved ikke rigtig, hvad den der sol-ting betyder. What? Hvad er der efter mig? Nå, dernede. Then get me, bitch! Oh, shimmy! I was kidding! Let's go away! Let's go away! Fuck! Det var overhovedet ikke... What the fuck? Come on! Det var ikke fair. Jeg var ikke klar. Hello? Anybody home? No, apparently not. Oh, okay. Så skal vi... Skyd! Take that. What the fuck? Oh god. Du kommer meget tæt på! Okay, skift våben. Hanna! Hanna! Hanna, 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 Hanna. Godt nok, jeg ved at... What? The fuck er du? Jeg ved det ikke, men du skal dø. What the f... Hvad laver den? Går den galt til en sygt angreb? Ah! What the fuck? Du har stjålet den der teknik fra... Fra folk i... Hvad hedder det? Det er Street Fighter. Kom tilbage. Ha! Fuck. Ha! Sådan der. Ach. Ah, det er det. Okay, vi skifter våben. Hadadada. Oh shit. Nå, nu er du ligeglad, hva'? Lille nar. Okay, vi dræber den med buen. Yes! Nå, nu fik vi kød. Det var godt. Godt, hvad skal vi så? Så skal vi produce cooked. Yes, så skal vi have noget... ups, hvad laver jeg? Jeg ved det ikke. Vi skal have et bål. Hvordan laver vi et bål? Campfire. En torch og... Hvordan laver man torches? K.
coal ore. Jeg gider ikke til at finde coal ore. Jeg mener, der var et bål herover, så... Okay, yes. Jeg tror, jeg har taget italics med de her, og de er ikke farlige. De er ikke farlige. Det er det gode ved at gå på YouTube og se det hele. Eller det ved jeg ikke. Det er måske lidt skuffende så over for seerne, men... Ja, det går nok. Nå, men vi har en campfire lige her. Så kan vi bare klikke E på den. Ja. Og så kan vi se, kan vi kukke ting her. Whoop. Boop. Og kuk. Kuk. Yay! Delicious! Raw meat, eller så er det ikke raw mere, men altså. Enjoy. If you're a vegetarian, toss it away and start planting crops. Ja. Yeah. Okay. It's... Ah, det regner ad. No. It's time to craft a furnace. You'll need to obtain some cobblestone. No. A campfire and some coal. If you'd like to know exactly how much of each you need, access a crafting table, antique materials available, and mouse over the recipe to see. Okay. Jeg tror, jeg forstod det sådan nogenlunde. Men jeg vil gerne lige lave et shelter, eller et lille hus, whatever. Noget, vi kan bo i herovre. Og jeg har lyst til at dræbe dem her. Oh god, han hopper højt, mand. Oh shit. Nå, okay, nu angriber han ikke mere. Yes, jeg fik ikke noget kød. Nej, det går nok. Tilbage til campen her, og så skal vi lige se, om vi kan lave en økse på en eller anden måde. Goddag med dig, du. Her vil du gerne dø? Ja, så dør du, ja. Eller, det, jeg tror ikke, han sagde ja, men nu dør han bare lige, fordi jeg er ond. Eller noget, nå. Okay, vi skal lave en axe på en eller anden måde. Stone axe. Så skal vi selvfølgelig have noget cobblestone. Og nogle wooden planks. Så cobblestone, vi kan vel bare... Oh god, lyt! Jeg havde lige glemt, de der var farlige. Da! Oh shit. Nej, jeg vil ikke dø! Kom væk, din lort! Yay! I am victorious. And I will... Oh fuck. Oh, Jesus Christ. Sådan der. Mm, vi kan også bare grave ned lige her. Og det tager selvfølgelig lige et øjeblik. Men det er meget dejligt, at den kan grave 4 blocks på en gang. En pickaxe skulle gerne kunne... Oh god, gå nu væk. Ja, en pickaxe kunne gerne kunne... Oh god, gå nu væk. Det er korrekt. Nej. Hey, det er lag. Nå ja, det, jeg tror ikke, jeg vil sige det, men Shadowplay kan desværre ikke opdage det her spil. Så jeg må nødt til at bruge flaps. God damn it! Jeg troede, vi var forbi den tid, men det var løgn. Nå. Hvorfor bliver det så pludselig så vidt? Hvad er der galt med ham? Jeg forstår det ikke. Har han brug for lys eller varme, eller det solen betyder? Nå, jeg tror, det er fordi, han har det meget koldt. Ja, okay. Så vi står bare lige direkte oven i en torch for at få varmen. Og det der klap der, det var ikke på grund af spillet. Det var mig, der er så dygtig. Så når vi er ved at dø, så begynder det også at lagge helt vildt. Og selvom jeg egentlig ikke kan kalde det lag, men bare frame rate drop. Okay, det begynder at blive lidt bedre. Det kan være, vi kan nå at leve over til bolet og få noget varme derfra. Det må give mere varme. Det er vel logisk. Så længe der ikke er nogen monstre, som begynder at smadre mig for ofte, så går det nok. Ja, okay, det er der måske, der kan godt finde på at smadre mig for ofte, men... Ja, han så mig ikke. Tror jeg. Nej, han så mig ikke godt nok. Fuck, mand. Så, få varmen. Se, okay, det er en god feature, det her. Du kan se, hvor meget bedre det bliver lige her, med at jo flere prikker hen, der er, jo varmere får du det. Okay, nu peger den sådan ned. Nu peger den meget op, fordi vi står tæt nok på bullet. Men ellers før, der var kun en lille pil. Nu er der en stor pil, fordi at, vi får masser af varme. Så nu ved jeg, hvad det betyder. Det betyder, hvor varmt jeg har det. Sådan der. Så det er lidt ligesom i Under the Ocean, hvis der er nogen, der har spillet det. Det mener jeg, at Krille spillede på den her kanal på et tidspunkt. Ja, det gjorde han.
Jeg er næsten død. Det er skidt. Nå, ned her. Nej, vi skal ned. Kom så. Yes. Og vi skal have noget cobblestone. Er det her jo cobblestone? Det er jo cobblestone. Det er sådan, cobblestone ser ud, hvad jeg ved. Så jeg skal ud fra det cobblestone. Okay, jeg tror, jeg vil lave en pickaxe først, fordi så kan jeg hurtigere få cobblestone. Undskyld. Så dejligt, Martin. Det er simpelthen bare så dejligt, når du bøvser lige direkte ind i mikrofonen. Alle dine seere og alle dine YouTube-venner er så glad for det. Det er helt vildt. Martin Diesel. Meget kom. Okay, vi har 10 nu. Det burde faktisk være nok. Af hvad jeg husker, så lad os smutte op til vores crafting table her. Og klikke ind. Og så skal vi vel bare se, hvad var det så? Stone pickaxe. Ja, vi skal bare have nogle wooden planks, som vi kan få meget let. Craft. Craft, craft, craft. Og så kan vi lave... Var det ikke nok? Nej, vi skal... Åh, god, kom nu væk! Det var helt utroligt! Jeg troede, I kun måtte komme, når det var mørkt. Nå. Ja. Yeah. Fuck. Jeg er glad for, at der er unlimited respawns. Ellers så havde jeg muligvis et problem. Jeg tror ikke, jeg mister noget, så det er jo fint. Jeg kan lige hen og kigge... Okay, nej, jeg kan ikke lave den endnu. Jeg kan lave en axe. Men ikke en pickaxe. Sådan der. Jeg skal til at få lavet en hoe. Der skal endnu flere. Endnu mere. Nå, craft den der. Godt, du. Jeg kan høre noget herovre. Nå, okay, det er bare det der creepy nu. Hvad sker der for dem, mand? Jeg kan godt lide, at man kan vælge ingenting i sin hotbar faktisk også. Jeg kan godt lide, at jeg har ikke valgt noget endnu. Spøjst. Eller, ja. Jeg ved ikke, hvad det skal forestille. Ah, okay, hvis jeg højreklikker, så kan jeg fjerne baggrunden. Eller, hvad vi skal kalde det. Og som vi kan se, så kan jeg fjerne hele tre blokker nu. Blokke nu. Og det går også meget hurtigere. Blokker. Ja, jeg kan ikke engelsk mere. Eller dansk, eller noget som helst. Sådan der. Die! Thank you. Nå ja, så er det også sådan, at når man skal lave noget baggrunden noget, så er det ikke sådan, at... eller noget bagvæg, hvad du vil kalde det. Så er det ikke sådan, at du skal crafte en bagvæg og så lave den. Du kan bare... når du sitter den... Jeg tror, er det ikke bare højreklik egentlig? Eller er det eller andet? Og kan du også gøre den mindre med shift, åbenbart? Og kontrol kan du sætte langt med, eller hvad? Jo, jo. Kontrol, så kan du så ændre dit point of view. Hvad skal jeg kalde det? Det er rimelig fedt. Der er nogle ting, jeg ikke lige vidste i forvejen, vil jeg lige sige. Er det ikke bare højreklik? Jo, okay, så skal du være attached til noget. Jo, så får du en baggrund lige der. Det er rimelig fedt, synes jeg. Ah, okay, der er også lige noget, jeg har opdaget. Så er der også duration på dine tools, som man kan se oppe her på det røde her. Pickaxes are the last... bla bla bla, eller noget. Ja, det sidste nye hotte inden for moden. Nå, nu har vi en hel masse her. Hvad var det egentlig, vores quest sagde, vi skulle? Nå, ja, vi skulle lave en furnace. Godt nok, men vi kan starte med at lige bygge et hjem først. Ja. Vi skal... så skal vi bare have nogle wooden planks. Okay, vi har en hel masse cobblestone nu. Craft, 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 craft. Sådan der, det burde være nok. Det kunne være en hel masse ting. Wow! Nå, vi skal have en stone axe. Craft. Og så går vi lige ind i vores inventory. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor den skal være lige der, så den putter vi ret derhen. Og så kan vi lige ordne vores tools her. Our tools! Du vil sætte der. Så kan vi tage den der, så kan vi bytte den ud her. Så kan vi tage der, og så kan vi tage der og der. Ja, det er fint. Okay, så skal vi over have noget mere træ. Nu vil vi være herude alligevel. What the Oh my god, jeg troede den var venlig. Den så venlig ud i forhold til dem der.
Dit svin! Okay, så flyver den bare væk. Hvad fanden? Jeg ved ikke, jeg er ikke sikker på, hvad det lige foregik der. Og nogle gange, så går det meget mere hurtigt med at fjerne dem her. Men hvad skete der for den der ting der? Den så så... Åh, der er de der, de farlige. Men den så så venlig og sød ud, og så angriber den mig bare. This is a twisted game. Hvorfor skriger den der som en gris? Jeg forstår det ikke. Somebody explain this game. Okay, du kan så ikke komme til mig, fordi der er, det er ikke den bedste AI, der er endnu. Ja. Nu døde den. En kiste. Flashlight. Wow, yeah. Dem gider jeg ikke ned til. Det er ikke, vi skal klikke. Et spyd. Hvad? Var det en myg eller sådan noget? Det lød... Fuck, det lød... Jeg ved ikke, om I kunne høre det, men... Det lød som om, at der var en myg, der kom flyvende sådan... Og så hørte man sådan en... Dunk! Det lød som om, at den ramte et eller andet glas eller sådan... Oh my god, det her spil, det er fedest, der er nogensinde... Oh my god... Oh my god... Oh my god, hvor er det fedt. Hvor er der sådan en kulderød der? Åh, oh, jeg sidder næsten og tuder. Nej, det er galt. Hvad er det? Der er også noget, man kunne få noget information på en eller anden måde. Ups. Man kan godt søge det dejligt. Hvordan er det, man får noget information? Fernando! Nå, vi skal lige have den der gulerod, tror jeg, det er. Plup! Nej, det var potato seed! Jeg kender en, der gerne vil have det. Eller, jeg synes godt om potato seeds. Han skal også købe spillet, hvis han ikke har købt det allerede, så ja. Der er også et eller andet nede i jorden der. Jeg vil se, om jeg kan få det op. Nej, nu hakker vi bare et træ. Okay, vi hakker træet ned. Whee! Smosh! Copyrighted because of smush things, whatever. Nej. Okay, så gør jeg bare sådan her. Og nu er det væk, hvad end det var. I ruined it. No. Okay, jeg tror godt, vi kan bygge et lille shelter-ting nu. Du er så pissegrim, men så venlig. Så derfor skal du dø. Så skal vi bare lige vende os sammen, så vi kommer til at løbe imod de andre. Kill me if you can, cause you can't. I know you can't, cause you suck or something. I don't know. Ow! De er venlige, ikke? Hvem er det, der skyder på dem? Korrekt? Ja. Og så hvis jeg skyder på dem, det var dem, der skyder ildkugler efter mig, var det ikke? Det tror jeg, det var. De er så pisse grimme. Det er helt utroligt, jeg kaster op. Jesus Christ. Nå. Men nu skal vi lave nogle wooden planks. Vi er helt master i. Så vil vi lave nogle wooden planks. Woo! Godt, det må være nok. Hvor mange tre har vi tilbage? Vi har stadig en hel masse tre. Okay, så er det ikke nok alligevel. Sådan der. Så går vi ind i vores inventory. Vi klikker på I for at komme ind i inventory, hvis der nogen skulle være i tvivl. Hvor har vi vores træ? Jeg har ingen idé om, hvor træet blev af. Hvor er mit træ? Jeg forstår ikke, hvad. Hvad er det? Nå! Okay, så hvad er de to knapper? Det ene, det er backpack, og hvad er det andet? Jeg ved det ikke, men okay, fint nok. Den kan vi bare sætte herop. Kan vi ikke lige få den herinde, eller sådan noget? Men hvad? Giver den mig mere damage, eller hvad sker der? Eller er det bare, fordi jeg holder noget? Jeg har en idé om, at det er bare fordi, at jeg holder noget. Ja, det er bare fordi, jeg holder noget. Okay, fint nok. Jeg tænkte lige, hvad? Giver den mig damage? Men det var ikke derfor, så... julemand, det ved jeg ikke. Okay, så jeg vil gerne bygge op her, og så hen her. Så... vi kan vel lige lade være med at spille noget her. Vi skal også have en dør. Hvor stor er en dør? Shit, et pis vær udenfor, man. Jesus Christ. Oh my god.